Og nu håber jeg, at det kan hjælpe mig her. Hallo? Goddag. Jeg skulle have telefonnummeret til Røde Kors. Telephone number of Red Cross I don't have. Telephone number of Red Cross I don't have. Can I get in? Okay, Karibu. Tak skal du have. Karibu. Undskyld. Hvad hedder det? Telefonnummeret til Røde Kors, har du det? Okay, sorry. Telephone number for Red Cross I don't have. Nå, okay. Undskyld. Telefonnummeret til Røde Kors, har du det? Sorry, I don't have. Maybe I have. Okay. Tak skal du have.